Hvordan går det med brysterne? Det går så godt. Jeg er så glad. Ja, du har fået nye indlæg, ikke? Ja, det har jeg. De var punkteret? Jamen, det vidste jeg jo faktisk ikke, så jeg fandt det først ud af det, der var lige blevet taget ud. Så jeg er sindssygt glad for, at det skete, fordi det åbenbart skete, for det gik længe siden, og der kunne være sket en masse ting. Præcis. Der var en undersøgelse i gang, kan jeg huske, senest vi snakkede. Ja. Der skulle de lige undersøge, om du havde taget, om det havde taget skade, ikke? Ja, præcis. Og det har det så slet ikke taget skade, så jeg er helt vildt glad, og det bliver sendt ind til laboratorier og bliver tjekket igennem. Ja, ja. Okay. Så jeg er så glad. Ja, ja. Og ellers noget nyt? Nej, ikke noget nyt under solen her. Fortidsfruer og sådan noget? Men det ved man jo ikke på fortidsfruerne. Jeg har hørt om en masse programmer, som kører selv til 2024. Okay. Så jeg ved ikke, om det kunne være stadigvæk. Altså, jeg har hørt, måske ikke var helt udelukket, men det kan også bare være et rygte. Altså, hvad siger du til den ballade mellem Janni Ree og Amalie? Det fremmer jo ikke sagen, kan man sige. Nej, altså, det fremmer ikke så inden for fortidsfruerne. Nej, det er det, jeg mener. Men er der ikke altid været drama omkring i det her program, om ikke andet, hvis der var, vi alle sammen skulle være med, og det kom igen, så ville det jo, så ville det jo måske også være okay, tænker jeg. Altså, det er jo ligesom det, det programmet også lidt bygget op på, ikke? Men sidst vi talte sammen, der sagde du, at du talte godt med dem alle sammen, tror jeg nok, så vidt jeg ved. Eller nej, nogen af dem, eller ja, jeg taler med nogen af dem. Ja. Hvad med Janni Ree og Amalie? Ja, har du jeg taler ikke så meget med Amalie. Hun er jo lidt væk på tiden, jo. Ja. Hun har jo slettet sin far Instagram på pause, så. Oh, ja. Og så og Janni taler heller ikke med, så. Nej. Så det er, jeg taler med Gunvor, Gunvor, og lidt med Tina. Okay. Så det er det, i PT i hvert fald. Ja, ja. Ja. Så tingene er lidt uafklaret i den retning der, selvom der var lige nogle lyde fremme om, at det godt kunne risikere at komme tilbage igen. Ja, det var der i hvert fald, ja, men altså, det vil være fantastisk, fordi at, altså, uanset om man snakker med hinanden eller ej, så er det jo, har vi det jo stadigvæk sjovt og kommer på nogle gode oplevelser og sådan noget. Og det er selvfølgelig et arbejde, men det er et sjovt arbejde. Ja. Altså, jeg er jo glad for at nå til det, der hvor jeg er i dag, fordi at jeg har kæmpet rigtig meget, og skulle, da jeg var helt ung og skulle lave programmer eller skulle lave tv og noget, der ligesom har fået succes, så jeg sådan. Så jeg er så glad for at kunne nå dertil og kunne lave sådan nogle ting. Ja, ja. Jeg stadigvæk synes, det er vildt sjovt at gå på arbejde. Ja. Og er der noget nyt i støbeskeen, du kan fortælle om? Jamen, jeg lavede jo Stjerner og Trøjen, den har vi snakket om. Det er rigtigt, om, og så har jeg. Det var det her, det var ikke, den er ikke engang vist endnu, er den det? Nej, det programmet vi har først vist til efteråret. Til efteråret, så du kan ikke sige noget om. Og så har jeg lavet et andet program med Niklas Bender, men det bliver sjovt. Det kan jeg ikke lige. Jeg må ikke sige, hvad det her drejer sig om. Er det også til efteråret? Det er også til efteråret. Discovery Plus. Altid, sådan, det hvad laver I to, havde han sagt? Hvad vi laver to i det her program? Vi laver sjov. Og hvordan fungerer det? Kan du sige noget om, hvad det handler om? Jeg ved faktisk ikke engang, om en kontrakt siger, at jeg må ikke sige noget endnu. Nej, men jeg tænker om, hvad handler det om? Det handler om at lave sjov. Det handler om at lave sjov. Ja. Simpelthen. Præcis. Ja, men, det er derfor, mit arbejde er så sjov. Ja, ja. Nå, ja, lige præcis. Det handler om at lave sjov. Ja, præcis. Okay, er der virkelig ikke sagt meldt mere ud end det? Nej. Det om det program? Ja. Jeg kan godt huske, der var et eller andet. Men. Ja, men jeg kan ikke sige noget. Jeg har. Nå, men har I det så sjovt? Ja. Jeg har det så sjovt. I har